Nå, hov. Hvad var det, du fortalte, far? Få det en anden side. Ja, var det derovre? Var det derovre? Nå, hvad var det så, der skete? Nå, og det Cassius, du fortæller om? Ja. Hvad sagde Cassius så? Hvad sagde han? Nå, hørte du, han sagde sådan? Inde på værelset? Nå. Okay, blev han så sur? Hvad? Gjorde han det? Ja, hørte du det? Hørte du det selv? Gjorde han sådan der med hænderne? Gjorde han sådan, Cassius? Ja. Ja. Nå. Hatte. Der er godt nok sket meget. Der er godt nok sket meget i aften, hva'? Ja. Nå.